mikroorganismers vækst. Det er encellede mikroskopiske organismer. Der findes mange forskellige slags bakterier. Nogle eksempler kan være eukaryoter og prokaryoter. Eukaryote organismer kender vi blandt andet som svampe eller dyr, og det er faktisk også mennesket. De er sådan forholdsvis store, og så de er afgrænset af membran. De kan også være kaldet plasmamembranen eller cellemembranen. De har også en cellekerne, hvilket får mig videre ned til prokaryoter, fordi de har nemlig ikke nogen cellekerner. Prokaryoter, de har heller ikke nogen kønnet formering, men til gengæld så får de arvemateriale via andre organismer. En bakterie kan have forskellige udseende. Vi har bare lige nogle eksempler her. Det kan fx være en stav, som ser sådan her ud, eller en spiril, som ser sådan her ud, eller en kok, som ser sådan her ud. Ikke hørt efter min fakta-snak, men jeg vil nu alligevel gerne sige tak. Vi skal videre med mikroorganismernes vækst, og denne gang får I det ikke på tekst. Den lille bakterie, den er så sej. Efter 4,5 timer, den har udviklet sig med protein af vitaminer og fedt, og med ca. 25 grader er det hæt. Bakterien udvikler sig fra 1 til 2, 3 til 4 og 4 til 5. Hey, vent, nu bliver det rent faktisk lidt slemt. De kan give dig en infektion, og det er svært at blive reddet selv af en million. Der findes forskellige bakterieformer, som ingen har nogen normer. En spiral, en krøllet, måske lidt lang, som vi fortæller om i vores bakteriesang. Bakterier kan deles i flere planer, hvilket gør, at den har meget usædvanlige vaner. En bakterie kan ikke ses med det blotte øje, medmindre den udvikler sig meget nøje. Vi har selv med bakterier lavet et forsøg, og de har vist os, at de ikke vil dø. Derimod er de blevet til mange kolonier, så hvis nogen spørger, har I hørt det fra os fire piger. Vi har nu fortalt dig om vores lille bakterie, og du kan nu gå klog på ferie. Vi håber, du er blevet klog på bakterier, og det opfylder alle dine kriterier.